Så giver vi dig lige noget lattergas her, så du bliver bedøvet, så du ikke kan mærke, når jeg lige fjerner bolden her, for det kan godt komme til at gøre lidt ondt. Hej, prøv den her. Den synes jeg er bedre til en 60-års fødselsdag. En jeg skal få, er den sorte, der er den for kort. Ja, gør den. Lad os se. Den synes jeg er tilpas. Hvor er der mere? Hold kæft, du er grim, mand. Jeg synes, det er jeg havde ondt. Hold kæft, mand. Hva? Så er du færdig. Ej, hvor du blev pæn. Det er helt sikkert. Ej, det blev rigtig flot. Din tænd, det blev rigtig flot lige. Værsgo. Ej, han er rigtig god. Jeg vil ikke sige, at det er lang tid. Hvor er der om natten? Du finder ikke det der. Du må ikke vise selv at huske det. Jeg vil filme på. Filmer du af, eller hvad? Er det filmer på, ja? Okay. Hvad så? Nu prøver jeg at tage om, så nu er jeg lige lige. Og sådan her. Nej, Mette, gå væk. Ja, værsgo.
You'll see it's all a show, keep 'em laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you.